Velkommen tilbage til en ny video på min kanal. Jeg skal spille noget Lucaweicher, og vi skal have taget med et kit. Og bare lige så en lille info. I dag stopper limited, så man kan ikke købe limited på mine limited kits mere. Det er den 18.3. nu. Og der er 60% på alt. Op til 60% på alt herinde. Og jeg overvejer lidt på sprog, men det finder jeg lidt ud af. Og så kan det være, at jeg kommer til det i en anden video, hvor jeg har købt det. Men jeg tænker, at vi skal have taget kittet. Så siger vi kit. Så siger vi limited. Så tager vi det. Vel lige. Sådan der. Jeg gider bare ikke sådan at man ser, hvad det er for til at starte med. Boom. Okay, en masse og 23. Okay, det var rigtig dårligt. Så tænker vi bare åbner alle de her poletter. Bare fordi vi kan. Så tjener vi lige lidt på det. Så siger vi P her. Sådan der. Jeg skal lige vise, at jeg har tilføjet et skilt. Så nu skal lige lovligt høje. Den her, altså, jeg har fået fyldt, eller, altså, der er blevet fyldt rimelig godt hos mig. Så, altså, helt den række der, den række der var så også næsten fyldt. Så der er næsten 2 hernede. Vi har også noget andet, jeg skal vise jer. Det har jeg i hvert fald. Jeg skal lige hernede først. Så det... Nej, der. Det her... Okay, der var lige lidt læg der. Det er der engang imellem, sådan er det jo. Det må jeg undskylde. Og så kommer vi i chesten. Så er sådan en mere. Den her, der er giveaway på, den ligger her, så jeg ved det. Okay, og så det her, nej, det er herinde. Og så er det i boom. Jeg har mange chance. Jeg har blackout. Så har jeg hybrid, ignite, hunger, money, hits, hunger og money. Dem har jeg simpelthen fået ved at være henne på Zero Legends plot, fordi han har en plot spawner. Og han har 2 nu. Han har en for og en co-spawner. Jeg kan godt finde på at købe en for-spawner. Skal vi lige tjekke, hvad det er, den koster. Så siger vi lige buy. Og spawners. Den koster 256 kroner. Så. Altså det er penge jo. Men igen, altså du kan jo få alle mulige sindssyge ting. Skal vi tømmer lige sådan en her. Altså du kan jo, altså det er der jeg har fået bøgerne fra i forforne. Fordi jeg har åbnet en OP-bottle, mens jeg ikke har optaget. Og det er ikke så lang tid siden jeg har fået den. Ellers har jeg åbnet normale lucky bottles. Jeg tænker også snart, vi skal simpelthen snart kunne få lov til at kunne rank op. Så siger vi lige AOS skyld. I bliver nødt til at sige til mig i kommentarerne, om det er for billigt, at jeg sælger ud til 3 eller 1 million. For det ved jeg ikke. Skide sprog, kan jeg godt se. Kan jeg godt fornemme på det hele. Så jeg lige kan nå at få en polet her engang. Kan vi det? Indtil videre har vi ikke fået noget. Så tager vi den her og siger sådan der. Nej, det gør vi ikke. CPH. Nej, vi går bare
Sådan der. Sådan der. Men jamen, jeg overvejer virkelig også at lave en, eller købe en plot spawner. Men det skal jeg nok finde ud af til næste video. Jeg kan også se mit sværd nu. Det her Sharpness 3 og Looting 3. Det fik jeg skaffet, som jeg sagde, jeg ville. Der er lidt læg her. Men jeg lægger også en lille smule, når det regner. Der er 2 på her. Det var lige nok. Super. Men det der nede ved det plot her, det er, at der er så mange, der har add. Altså, på det overveje hvor mange der har add. Og jeg er en af de mange. Jeg gad virkelig godt at have. Skal vi lige kigge AH her også? Så har vi gjort det i alle videoer, mener jeg. Jeg troede lige, jeg havde droppet det. Ikke sådan, at jeg skulle lige til at gå i dø der. En hungerbog. Ja, der er det bare en vidt at sælge det igen. Den er ikke så god, den der. Så vi går ind under den der. Se. Alt det her har jeg sat til sig. Det var det der, det var noget jeg fik. Så tager vi den der. Den der. Sådan der. Så siger vi AH self det. Skriv endelig i kommentaren, om jeg sælger tingene for billigt, for det ved jeg ikke, om jeg gør. Det kan godt være, det er lidt billigt for uld, når man ikke har en spawner eller sådan noget. Det ville jeg lige kunne få en bottet. Men som sagt, det jeg har fået, det er det eneste, jeg sådan rigtig har fået, som er godt, det er nogle forskellige bøger. Ellers har jeg fået... Hvad var det med, jeg fik? Det var Diamond Blocks, jeg fik. Fik jeg også på et tidspunkt. Der er stadig ingen bottles. Det er sjældent, jeg synes, man får bottles. Jeg ved ikke. Se her. Nu skal vi ikke lige se, om vi kan ramme. Vi skal se, om vi kan ramme 4 likes i den her video. Skal vi se, om vi kan ramme 4 likes. Jeg synes, vi skal kunne det. Nå, jeg ser, nu bliver der solgt hos mig igen. Nå. Nu skal vi ikke se, om vi kan ramme de 4 likes. Det vil sindssygt, hvis vi kunne det. Og vi nærmer os tættere og tættere. Altså lige nu der stiger vi ikke med så meget, men vi nærmer os da. Som altid. De 50 subscribers. Jeg håber da godt, I vil have en ikke? En Fortune 57 eller her. Ja. Farligt fint. Men husk nu at subscribe, sådan, så I kan være med i giveawayen på en pickaxe med Fortune 57. Det eneste I skal gøre, det er at smide et subscribe. Og så hvis I har lyst, så hvis I er ny og subscriber, så skriv som... Jeg kan ikke få lov til at dræbe de der foran. Så skriv... Jeg kan ikke få lov til at dræbe dem. Sådan der. Så skriv som alt... Ui, vi fik en bottle. Vi fik en normal bottle. Bum. Okay. Men det er som altid, hvis det er, I har lyst, så skriv i kommentarfeltet, at du har subscribet. Så skal jeg nok se, om jeg kan skrive tilbage og skrive tak. De der penge, ikke? De bliver ribbet hurtigt. Jeg ved, det der med regnen, den skal være sådan der, altså det... Og så lige når man optager, altså. Det siger jeg. Jeg glemte lige, jeg skal lige huske sælge her. Men der er ikke rigtig noget mine, når du kan sælge dobbelt op på det. Ui, der er meget lidt her. Jeg ved ikke, om der er nogen, der tænker, hvorfor jeg tager lag for lag.
Men det gør simpelthen fordi, der er større chance for at få mere lapis at tage lag til lag, i stedet for at gøre det sådan bare tage det random, som de fleste gør. Eller har nogle ekstra kommer til at køre, så nej, det er dem. Men jeg overvejer virkelig at købe en forspawner, både fordi man kan få alle de bottles, og du kan få en OP-bottle, hvis det er det. Og der kan du få alle mulige forskellige enchants, som du så kan sælge på AH for meget mere. Så. Men jo, altså det er mest det, som jeg overvejer at købe. Hvis jeg skulle købe noget, så var det helt klart en spawner. Men det er mest fordi, at jeg ser, nu står det i chatten der op til 60% rabat. Til at være 26. i 3. Det er om 8, det er om 6 eller 7 dage for jer. Kom lige med det kød der, altså. Fordi jeg tænker, at det der skjold kommer hele tiden. Men ja, jeg står hele tiden og slår dem hjem. Det er simpelthen fordi, at der... Vi ser ham derovre, står derovre, ikke? Det er simpelthen fordi, der er så mange, der går rundt, og så lige pludselig så kommer der en, som så tager det, ikke? Når han har ændret det. Ja, det koster 8 mere nu. Puha. Det er 10 får. 2 gris. 11 får. Ja. Men jeg skal lige vise jer, hvad jeg faktisk opdagede på et tidspunkt. Det var, da jeg gik herned. Skruede helt op for min lyd. Wow. Okay. Jeg har den ikke engang. Så med det skarpe. Jo, så har jeg her nu har jeg noget sæt. Sådan der. Så gik jeg herned. Skruede helt op for min lyd. Og så se, så er der blokket af her, ikke? Så fandt jeg ud af hernede. Så kan vi lige komme derned. Se, der var nogen, der satte en AFK ting. Og den må man ikke bruge herinde. Så det er simpelthen derfor, at den er blevet locked down. Altså, den er blevet lukket ned. Okay. Der er sindssygt meget lag nu, og jeg beklager virkelig for alt det lag. Men det er simpelthen serveren, som lægger så meget. Og det kan jeg altså ikke gøre noget med. Men man kunne simpelthen høre vandet rende rundt. Og ham der var, jeg ved ikke om man kan kalde det medejer på plottet, men han så mig gå derned. Men det var fordi jeg fandt stedet, ikke? Men ja, jeg prøvede at overbevise ham om, at det ikke var mig, og jeg opdagede det. Men jeg ved ikke, altså jeg er ikke blevet... Han sagde, han ville få mig removed fra plottet. Men han er simpelthen ikke kommet så langt. Ja, wow. Hvad søren skal jeg bruge det her til? Altså... Det kan jeg skaffe det bare, altså gøre sådan her. Sådan der. Skal vi have sådan der. Så skaffer vi meget mere. Eller det bare et hug. Det var næsten 2 millioner. Altså. Nu er vi lige dem her igen. Jeg tænker, at man ikke også skal sælge med svær, så man bare lige kan lave den der. Det kan man ikke. Ja. Så jeg siger, det var det for den her video. Hvis I godt vil se mere af det her, så smid som altid et like. Vi skulle se, om vi ikke kunne ramme de... Skulle være... Jo, 4 likes. Se, om vi ramme de 4 likes. Kom nu. Jeg ved, vi kan. Det er ikke så svært. Det er ikke så svært. Det kan vi godt. Jeg kan godt kunne lide mine ting der. Ja. Men ja,
Skal vi yes. Jeg ved godt, det bliver lidt kortere video, end hvad jeg plejer, men det bliver det bare en gang imellem, og sådan er det jo. Det bliver forskellige længder på videoerne, og det bliver det simpelthen en årsag af, at jeg ikke overgår at lave sådan nogle videoer. Men der, jeg tror, der begynder at skifte, så der kommer Hypixel, og så kommer der en video ud med herindefra, og så kommer der en mulig andet ud, og så skal det simpelthen nok perfekt. Sådan der. Yes. Så vi ses så bare i min næste video. Hej!